Denne video demonstrerer, hvordan Frases patenterede ventil, Frase Optima, kan hjælpe dig med at opnå afgørende energibesparelser. En reduktion i pumpeenergi på helt op til over 50%. Kravene til optimal anvendelse af energi bliver stadig større. Vi skal gennem vores stadig voksende produktprogram sikre alle en højere levestandard, uden at forurening og ressourceknaphed stopper udviklingen. Frases Optima Ventil er et stort skridt fremad i den rigtige retning. Frase har gennem 25 år specialiseret sig i udvikling af dynamiske ventiler, der sikrer effektiv og energibesparende indregulering og drift af varme- og køleanlæg. Med Optima fuldender vi produktområdet reguleringsventiler, fra de mindste terminalenheder til de største veksler og ventilationssystemer. Den præcise regulering sikrer høj komfort ved styring af air handling units og pladevarmevekslere. Med Optima reguleringsventil sættes der nye standarder. Ventilen regulerer med samme præcision fra 0 til max flow, og der kan som regel vælges en ventilstørrelse ind til 2 gange mindre end for tilsvarende ventiler på markedet. Vi kalder det Performance Beyond Size, fordi ventilens flow er langt højere end andre produkter i denne dimension. Ventilen er yderst kompakt opbygget, og ventilen har en regulering, som ikke findes hos andre produkter på markedet. Frase Optima er faktisk en 3-i-1 ventil, da den 1. erstatter en traditionel motorventil, 2. erstatter traditionel strengregulering og 3. overflødiggør brug af differenstrykregulatorer. Til ventilen hører et fuldt aktuatorprogram, som let og hurtigt kan monteres på ventilen. Aktuatorer kan også leveres i Spring Return udgave som sikkerhedsfunktion. Det patenterede design fungerer ved indstilling af design flow i horisontal retning og modulerende flowregulering i vertikal retning. Frase Optima sikrer med andre ord fuld modulation ved alle flowindstillinger og til med samme reguleringskarakteristik. Indstil Design Flow på ventilen ud fra grafen eller softwareprogrammet QuickCalc, som kan downloades til din PC eller smartphone. Monter derefter aktuatoren, og ventilen er klar til brug. Til indstilling af pumpen tjekkes differenstrykket over ventilen ved brug af målenibler. Dermed er energiforbruget optimeret, og ventilen klar til brug. Tests viser yderligere 35% reduktion i pumpeenergi i køleanlægget her i Canary Wharf i London. Disse unikke resultater skyldes en højere delta T med lavere flow til følge. Energibesparelsen er udelukkende sket ved indsætning af Frase Optima ventiler. Det er det, vi kalder Performance Beyond Size.